Tror du voldelige film skader dine børn? Vi har snakket med nogle mennesker, og nu kan du se, om de skader dine børn. Jeg elsker voldelige film, og jeg ser det hver dag, og jeg kan godt lide voldelige film, fordi det er sådan blod og sved og mænd med mange muskler. Det fanger mig virkelig, synes jeg. Og det er virkelig interessant. Mine børn har set masser af voldelige film, og de har simpelthen ikke lidt skade af det. Jeg tror faktisk, de har godt af at se, at mennesker ikke kun er fredelige og søde hele tiden, men at der er ting i verden, som også kan gå imod dem. Så jeg tror, det er en god ting. No! Nej, det tror jeg faktisk ikke, det gør, fordi det har ikke skadet mig indtil nu, og jeg så jo altid voldelige film, og så kender jeg også en masse andre, der ser det, og de er heller ikke blevet påvirket af det nu, og det tror jeg heller ikke, det gør. Altså mine undersøgelser har ikke vist resultater på, at det i særlig udbredt grad forekommer, at voldelige film skader børn og unge. Okay. Godt. Tak. Gå ind på vores hjemmeside, vold.dk, der kan du læse mere om det. I denne afsnit har vi fået lært, at det skader ikke børnene til voldelige film. Næste gang til vi holder massakren over i USA. Vi ses!